I går aftes var jeg hos en klassekammerat og arbejdede på et gruppeprojekt, der snart skal afleveres. Jeg bor selv i en lejlighed i byen, hvor vores universitet ligger, men min klassekammerat bor hos sine forældre ved foden af bakkerne lige ude for byen. For at komme til huset skal man køre en relativt øde og smal vej i ca. 8-10 km. Vi begyndte at arbejde på projektet omkring kl. 6, og jeg endte med at hænge lidt ud, efter vi var færdige med det. Jeg forlod hans hus ret sent, omkring kl. 23, og begyndte at køre tilbage mod byen. Jeg havde slet ikke indset, hvor svært det ville være at finde vej om natten, da der var ingen gadelygter, og vejen var uforsvarlig og fyldt med huller. Oven i det havde jeg ikke noget signal på mobilen, så jeg måtte køre meget langsomt for at sikre mig, at jeg ikke punkterede et dæk, da jeg havde brugt mit reservehjul for et par uger siden. Jeg tror, jeg var omkring 5 km fra huset, da jeg rundede et skarpt sving og så en pickup truck med en campingvogn bagpå parkeret diagonalt på vejen. Måden den var parkeret på blokerede min vej frem, og jeg kunne ikke køre rundt om den, da der var en grøft på begge sider af vejen. Den eneste vej for mig at tage på det tidspunkt var at bakke tilbage, hvor der var et område, jeg kunne bruge til at vende bilen. Først kunne jeg ikke se ind i førerkabinen, men da jeg tændte for fjernlyset, så jeg, at der sad en mand hængende over rattet. Hans hoved hang, som om han var blevet slået ud efter en voldsom ulykke. Jeg mærkede straks, at der var noget galt. Måden hans bil tilfældigt var kommet til at stå midt på vejen, var et kæmpe red flag for mig. Jeg havde nemlig hørt historier om folk, der lå døde på vejen, for at lokke intetanende personer ud af deres biler, så de kunne overfalde dem. Mine tanker kunne ikke tænke på andet end et kæmpe nej tak, så jeg valgte at køre tilbage til min klassekammerats hus og fortælle ham, hvad der var sket. Jeg satte bilen i bakgear og holdt mit blik skiftende mellem mit bakspejl og bilen. Da jeg så, at jeg næsten var fremme ved stedet, hvor jeg kunne vende, kiggede jeg tilbage. Gudskelov for, at jeg gjorde det. Det jeg så gav mig en synkende følelse og et sug i maven. Jeg følte, jeg skulle kaste op. Manden, der havde hængt over rattet, gik nu hurtigt mod min bil, mens nogle andre mænd sprang ud af campingvognen og begyndte at gå imod mig også. Jeg gik i panik og accelererede baglæns ind i området, som ødelagde bilens undervogn temmelig meget. Da jeg satte bilen i gear, var manden allerede ved min passagerside, og han trak i dørhåndtaget, som heldigvis var låst. Jeg fik kun et hurtigt glimt af ham, men hans ansigt var sårskorpet og læderagtigt. Helt sikkert en narkoman eller en anden form for stofmisbruger. Jeg gav den gas og stoppede ikke før jeg nåede huset, mens jeg konstant kiggede i mit bakspejl for at se, om de fulgte efter mig. Det gjorde de heldigvis ikke. Og da jeg nåede huset, forklarede jeg, hvad der var sket, og vi ringede straks til politiet. Jeg var taknemmelig for, at min klassekammerats forældre var venlige nok til at lade mig blive hos dem den nat, da jeg på ingen måde skulle ud og køre igen. Politiet fandt aldrig nogen på vejen, der matchede beskrivelsen, men jeg indgav stadig en hændelsesrapport, og de sagde, at de ville holde øje med lignende køretøjer og mistænkelig aktivitet. Men hold da op, jeg er stadig så rystet over det. Jeg får stadig den samme synkende følelse, jeg fik, da jeg så manden komme løbende imod mig. En gang tog jeg på bar med en af mine venner. Jeg var lige blevet 18, så jeg havde ikke været på mange barer inden da. Min ven havde drukket på vej til baren, så han var allerede ret fuld, da vi ankom. Da jeg satte mig ved baren, kom en sød pige hen og talte med mig og min ven. Hun sagde, hun hed Clara, og jeg lagde mærke til, at hun havde virkelig rødt hår. Jeg antog, hun havde farvet det. Det var pænt, men unaturligt. Nå, men nok om det. Pigen flirtede med mig og min ven, og hun kunne godt se, at min ven allerede var meget fuld. For at være ærlig spillede jeg med, og lod som om jeg også var fuld, da det virkede til at fungere for min ven. Jeg vidste ikke, om hun bare prøvede at få gratis drinks, så jeg var ærlig og sagde til hende, at vi ikke havde særlig mange penge. Til min overraskelse tilbød hun at købe drinks til os. Hun blev ved med at købe drinks, og jeg begyndte at blive forvirret over, hvem hun egentlig kunne lide, mig eller min ven. Min ven gik på toilettet, og før han kom tilbage, blev han smidt ud af dørvagterne. Han var blevet alt for fuld. Clara og jeg gik udenfor med ham. Hun blev ved med at sige, at han skulle tage med hende hjem. Han var så ude af den, at han næsten ikke kunne svare hende, så jeg sagde til hende, at han var for fuld, og jeg ikke kunne lade ham tage afsted alene. Jeg ville ikke have, at han skulle vågne op med tømmermænd i et fremmed hus, uden bil og uden at vide, hvad der var sket. Clara blev ved med at presse på og sagde, at hun ville tage sig af ham, men jeg sagde nej, for jeg blev nødt til at blive ved ham. Jeg var mere ædru end ham, så han var mit ansvar. Jeg sagde til hende, at den eneste måde, han ville komme et sted hen, var, hvis jeg tog med. Jeg antog, at hun troede, at jeg var jaloux eller forsøgte at stoppe hende, men min ven kunne næsten ikke stå op og havde allerede mistet interessen for Clara på det tidspunkt. Hun begyndte straks at flirte med mig i stedet og tilbød at få en taxa til at køre min ven hjem og sagde, at vi kunne køre hjem til hende alene. På det tidspunkt havde jeg drukket et par drinks og var lidt påvirket, så jeg gik med på det. Vi fulgte min ven til taxaen og gik hen til hendes bil. Jeg snublede en smule på vejen til bilen. Wow, du er ret fuld, var, sagde hun og smilede, mens hun holdt på min arm.
Ja, sagde jeg. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg følte mig lidt genert og nervøs. Det hele gik bare lidt for nemt, så jeg følte mig lidt urolig. Vi kom ind i hendes bil og kørte ned ad vejen. Skal vi stoppe ved en butik og få noget mere at drikke? Jeg giver, så du skal ikke bekymre dig om at betale, tilbød hun. Jeg havde egentlig ikke lyst til mere at drikke. Jeg var allerede beruset, og jeg ville gerne være i stand til at kunne klare mig igennem resten af natten. Nogle gange får jeg mig selv til at se dum ud, når jeg er fuld, så jeg ville ikke ødelægge mine chancer med Clara mere, end jeg allerede havde gjort, ved at fortælle hende, at min ven var for fuld. Jeg sagde til hende, at jeg allerede var fuld nok, men hun insisterede. Jeg ville virkelig ikke virke kedelig, så jeg sagde, at hun kunne hente en flaske med noget vodka og appelsinjuice, så vi kunne lave en drink. Hun gik ind i butikken og kom ud med meget mere end bare en flaske. Jeg antog, at hun ville drikke noget mere, og derfor havde hun taget 2 flasker i stedet for 1. På køreturen sendte vi flasken frem og tilbage, men hun tog kun små tårer. Jeg prøvede at tage små tårer, men hun blev ved med at give mig flasken og sige, at jeg skulle drikke noget mere. Jeg fik på en eller anden måde drukket al min appelsinjuice, så jeg lod som om jeg drak af flasken ved at spytte vodka ind i den tomme appelsinjuice. Jeg smed appelsinjuicen fuld af spiritus ud af vinduet, før hun så det. Jeg ville ikke have, at hun skulle vide, at jeg opførte mig mere fuld, end jeg var. Hun troede faktisk, at jeg var meget fuld, selvom jeg bare var beruset. Jeg tog et par flere tårer af vodkaen og drak flasken færdig. Under køreturen kaldte jeg hende det forkerte navn et par gange for at få en reaktion ud af hende. Hun reagerede ikke. Hun lod mig bare kalde hende Carla, uden at rette mig. Af en eller anden grund troede jeg, at hun havde lavet om sit navn i starten. Vi kørte op til hendes hus, og jeg lod som om, at jeg snublede og faldt ind i hendes hoveddør. Hun hjalp mig op igen og lod mig bruge hende som støtte. Hun åbnede hoveddøren, som var ulåst, og vi gik ind i hendes hus. Hun lukkede døren igen og låste den. Jeg syntes, det var mærkeligt, men antog, at hun ikke ville have, at nogen skulle gå ind til os. Jeg sagde til hende, at jeg lige skulle bruge toilettet. Jeg gik ind på toilettet, låste døren og kiggede i spejlet. Jeg havde en mærkelig fornemmelse i maven. Jeg kunne ikke tænke på andet, end at noget var galt. Jeg kunne mærke, at jeg blev mere og mere fuld, efter jeg havde drukket flasken færdig, så jeg tændte for vandhanen for at lave støj og fik mig selv til at kaste op. Jeg skyllede ud og gik hen til vasken og begyndte at drikke vandet direkte fra hanen for at blive ædru. Jeg ville bare ikke være fuld, men jeg ville stadigvæk gerne i seng med Clara, så jeg lod som om jeg var fuld. Jeg slukkede vandhanen, og jeg kunne høre hende tale med nogen. Han er pissefuld. Han kan knap nok stå op. Du gør det. Hvem talte hun til? Og hvad skulle de gøre? Jeg gik ud fra toilettet og ind i stuen. I det øjeblik, jeg trådte ind i stuen, så jeg hende gå ind i et andet rum. Det eneste, jeg kunne se, var bagsiden af hendes hoved og det mærkelige, meget røde hår. Jeg så ikke hendes ansigt eller noget andet. Jeg så hende bare gå hurtigt ind i rummet. Stuen var mørk. Hej, hvor skal du hen? Slørede jeg, som om jeg var fuld. Hun gik tilbage ind i den mørke stue og hen til mig. Lad os gå ind på mit værelse, sagde hun. Jeg kiggede på hendes røde hår og så i hendes øjne. De var anderledes. Hendes ansigt var anderledes. Det var en anden pige med samme hår. Det var der, jeg indså det. Det var en anden pige, der havde samme paryk på. Det var en paryk hele tiden. Hun havde byttet den med pigen fra tidligere af en eller anden grund. Mit hjerte sank, men jeg prøvede at se ud, som om jeg ikke anede, at det var en anden pige. Jeg smilede lidt til hende og sagde, at jeg bare havde brug for at gå på toilettet en gang til, og undskyldte, at jeg var så fuld. Hun sagde, det er fint, bare skynd dig. Jeg gik ind på toilettet og låste døren. Jeg hørte hende hviske noget til en anden igen. Denne gang tror jeg, at jeg hørte en mands stemme hviske tilbage. Jeg koncentrerede mig ærligt talt ikke om at lytte til, hvad hun helt præcis sagde, da hele situationen virkede mere og mere som en fælde. Jeg var nødt til at komme ud af det her hus. Jeg åbnede badeværelsesvinduet og sprang direkte ud af det og løb hurtigere, end jeg nogensinde har løbet i mit liv. Jeg kiggede ikke tilbage. Jeg løb bare gennem baghaven, sprang over hegnet, løb gennem en andens baghave, ramte en vej og løb mod hovedvejen. Jeg blev ved med at løbe ned ad hovedvejen, indtil jeg så en butik, der havde døgnåbent. Jeg løb ind i butikken og stillede mig lige foran kameraet, hvor jeg ringede efter en taxa og tog hjem. Jeg prøvede at tænke på, hvad der skete den aften. Hvad havde hun eller de planlagt den nat? Hvorfor fortalte hun mig et falsk navn? Og hvorfor prøvede hun at få mine venner og mig til at blive så fulde? Jeg tænkte måske på, at de havde planlagt et røveri, men hun blev ved med at bruge penge på os. Hun blev ved med at købe drinks, og hun betalte den for min vens taxa. Og mest af alt, hvorfor havde hun et par ryg på, som hun gav til en anden pige? Hvem talte hun med? Hvad betød det? Og hvad var der i det rum, de prøvede at lokke mig ind i? I 6 måneder sidste år boede jeg i det nordlige Spanien. Cirka en uge før jeg skulle flytte tilbage til Danmark, var mine venner og jeg hjemme hos mig og spise noget god mad og drikke noget lækkert rødvin.
Jeg lejede en lejlighed i byen, og min roomie var en ældre dame, måske i 50'erne. Jeg er selv 20. Den aften gik min roomie ud for at spise middag med sine venner. Cirka et minut efter hun gik, ringede nogen på døren for at blive lukket ind i bygningen. Jeg kiggede på kameraet og kunne ikke genkende den kvinde, der stod der. Hun så ud til at være i slutningen af 20'erne til begyndelsen af 30'erne, så jeg antog bare, at det var en af min roomies venner, og hun kom for at mødes med hende. Først åbnede jeg ikke døren, fordi jeg ikke genkendte hende. Hun endte med at gå væk fra døren, og i det jeg så, hun gik væk, kom min finger til at ramme nøgleikonet, så døren blev låst op, og så gik jeg selv væk fra kameraet. Det betød, at jeg ikke kunne se, om hun faktisk kom ind eller ej, og jeg antog, at hvis hun ikke kom ind, ville hun bare ringe eller sende en besked til min roomie. Jeg tog fejl. Kvinden kom op til min lejlighed på 6. etage. Hun kom op kun 2 minutter efter, at min roomie var gået, så jeg ved, at hun ikke tog trappen, og jeg ved, at de må have set hinanden, da min roomie gik ud af elevatoren, og kvinden gik ind. Da jeg indså, at det var mærkeligt, åbnede jeg ikke døren, da hun ringede på. Jeg kiggede gennem dørhullet, bare for at bekræfte, at det ikke var nogen, jeg kendte. På det her tidspunkt trådte jeg væk fra døren og gav tegn til mine venner om at være stille. Vi listede os tilbage til mit værelse, som var på den fjerneste side af lejligheden, og jeg begyndte at ringe til min roomie, som ikke tog telefonen. Imens ringede kvinden insisterende på min dør. Da min roomie ikke tager telefonen, siger min ven bare, at jeg skal åbne døren. I hendes sind er det en kvinde, så hun må være harmløs, men jeg siger til hende, at hun er en idiot, hvis hun undervurderer det kvindelige køn. Kvinder kan også være kriminelle. Hun blev ved med at sige, at jeg skal åbne døren, og jeg nægter. Døren blev ved med at ringe. Jeg kigger stadig gennem dørhullet. På det her tidspunkt indser jeg, at hvis hun kendte min roomie eller ledte efter en bestemt person, ville hun jo bare ringe eller sende en besked til dem. Men hun tog slet ikke sin telefon op. Det blev mærkeligt stille. Hun råbte ikke nogen navn eller spurgte, om nogen var hjemme. Det var mærkeligt. Jeg får endelig fat i min roomie. Hun siger, at hun ikke har ventet nogen, og hun ikke kender nogen i den aldersgruppe. Hun spørger, om jeg er okay, og jeg lyver egentlig og siger, at jeg har det fint. Nu er der gået mindst 20 minutter. Jeg ved, at kvinden ved, at nogen er hjemme, fordi lysene er tændt, og jeg tænker, at det er derfor, hun ikke går. Jeg fortsætter med at kigge på hende igennem dørhullet, og jeg ser hende gå ind i elevatoren i et minut, og så komme ud igen. Elevatorens lyd er meget høj, så jeg ville have hørt, hvis den bevægede sig. Det gjorde den ikke. Hun gik bare ind og kom ud igen. I mit hoved betyder det, at der er nogen i elevatoren, som venter på hende. Det virker meget mistænkeligt. Efter omkring 40 minutter går hun. Jeg løber hen til vores gang og tænder for kameraet udenfor. Kvinden forlod bygningen sammen med 2 mænd. De havde alle sammen rygsække på. Jeg vil være evigt taknemmelig for, at jeg stolede på min intuition og ikke lyttede til min ven. Nogle gange er det bedre at være forsigtig, end at fortryde. Uhyggelig kvinde med håndlanger. Lad os please aldrig mødes igen. Hej. Tak fordi du lyttede med. Det her er det mørke kapitel, hvor jeg vil fortælle en masse uhyggelige historier, som kan bruges til at gøre dagen lidt mere spændende, eller måske kan bruges til at falde i søvn. Hvis I kunne lide videoen, eller har nogle vendinger til, hvordan jeg kan gøre det bedre, så er jeg åben til forslag. Så er der ikke andet end at sige, have en dejlig dag, eller sov godt. Vi ses snart igen.